Hjertelig velkommen til Bang Bang Pyramide. I dag skal vi sprænge den pyramide, der står over til højre. Kan du lige gå på den? Ja. Så. Der er han jo. Det er den, vi skal sprænge i luften. Nå, nu gå tilbage og sæt den. Wow, jeg lager. I'm fucking spacey. Bam. Det er fordi, du skal på 3. Ja, sorry. Nu kører den. Den kører. Wow, jeg lager. Super lag, man. Super no. Boom. Come on. Det er vi nu. Faktisk folk og heldig. Til 10%. Nej. Er du her lige så? Ej. Meget at se. Og du nu her? Jeg tror det bare lækkert. Job sådan super det perfekt. Okay. Æder nok. Back to game. Det er andet end det ene to. Bare se noget komme der. Der er jeg tør. Man. Lag. Hvad fanden? Hvor fik jeg liv? Jeg flyver. Det er lækker. Bare gå. Gå nu. Gider jeg ikke. Så lad det. Løder. Tak. Oh my god. Nu er den helt væk. Fedt. Nå. Kom nærmere. Nå, det var alt for i dag. Ikke. Hvad? Hvad fanden er der under os? Det er slip som bliver eksploderet. Det er eksploderet. Nej, det er jeg ikke. Glemte at eksplodere. Det var lige derfor, vi stod langt væk. Ja. Området er blevet sprængt. Vi er lykkelige. Rigtig lykkelige. Bam. Nu bliver der så stille. Nå, Farvel. Ja. Vi skal ikke Farvel. Farvel. Hilsen Oliver Omar.